Hej Pia, jeg er ny her på YouTube, og jeg vil gerne vise og fortælle lidt om mig. Jeg er en pæn høj pige på 1,70. Jeg har rødt hår, som I kan se. Jeg har en, kan man kalde, mega sød hund, som bare er mega nuser og super dejlig. Han er plus minus nogle ting, så I kan nok se, det er en super flot solnedgang. Jeg elsker det. Her i baggrunden er vores nabo. Han slår vist græs, men det er i hvert fald super dejlig solnedgang. Jeg er i vores gamle have. Det lyder lidt sært, men det er vores gamle have, fordi heromme er vores gamle hus. Der boede vi lige før. Men så bygger vi et nyt hus og flytter derover. Haven er ikke helt færdig endnu. Men det er så mange... Alt det indenfor tror jeg er færdigt. Jeg er bare mega uslutsom som et værelse, og jeg vil hele tiden have lavet det om. Men jeg tror egentlig, jeg er blevet fået pænt styr på mine ting. Jeg har 3 super dejlige søde katte. Mille, Jamie og Lillemis. Faktisk hedder Lillemis Mandimis, men det vil ingen af os sige. Det er min lille søster Astrid Legaard. Hun har også en kanal, der hedder Astrid Legaard. Og det er også en mega god kanal. Så prøv at gå ind og tjekke den ud. Jeg håber, at I kan bære over med, at jeg har en mega irriterende kyssehund, som bare hele tiden står i vejen, fordi kan man kalde han... Skal jeg hjælpe dig? Han er nu kun faktisk 4 år, tror jeg, men han er pænt hjælpeløs. Han er meget uopdragende og er super irriterende nogle gange, men han er sgu så dejlig. Han er... Okay, det gik ikke lige så godt med der til sidst. Men det her, det tror jeg bliver lidt bedre med, hvordan det er, jeg gør. I hvert fald, ja, jeg har så gået til violin i 4 år, og jeg skal begynde på min nummer 5. Og jeg har så nogle mega søde forældre og nogle mega søde søskende, som Astrid, I har lige hørt om. Og så har jeg Thea, Alma og Mesa. Alma og Mesa er så tvillinger. Og som jeg kan høre, så er vi 5 børn. Så det er en pænt stor familie. Vi er 7 med en masse dyr. Og dem har I vel nok også set. Eller i hvert fald hørt om. Ja. Bare lige for hurtigt at sige. Min interesse er violin, svømning og krybdyr og dyr i det hele taget. Mest krybdyr og dyr, men jeg læser også en masse andre ting. Jeg kan godt lide... hvad var det nu, den hedder? Jeg kan godt lide at læse om sjældne dyr. Og så har jeg også det der med nogle teorier med folk, hvorfor folk synes, at et stort dyr er farligt, men et mindre dyr kan være endnu mere farligt. Det er der ikke så mange, der tror på er rigtigt, men det kan jeg nok forklare en anden video, hvis jeg laver en om hajer. Men det var bare lige det. Jeg vil lige vise jer nogle klip med mig og Samson, så lad os komme i gang. Okay, nu vil jeg prøve at lave nogle tricks med Samson, men det er ikke sikkert. Han er træt, og han vil bare gerne sove. Og så er han lidt umulig. Okay, jeg prøver. Okay, det lykkedes så ikke. Han vil meget hellere ud. Som I kan se, så er han lige smuttet igennem det her hegn. Og det er meget irriterende. Så, men
Han er bare træt, og han vil gerne sove. Men det var den for den her video. Jeg håber, at I kunne lide det, så like, abonner og læg en kommentar. Hej hej!